God aften. Hvad er det nu, fastelavn? Nej, det er det nu ikke. Du kan se, manden står med en krukke med en pil i. Ja, hvad er det? Det er en rigtig rummelpot. En rummelpot? Jamen, hvad er det? Ja, lad os høre, hvad Kammer Svendsen siger om. Ja, det er jo en rummelpot. Og en rummelpot, det var en krukke, hvor man spændte en svineblære over, og så satte man sådan et rør ned midt i. Og så spyttede man på fingrene, og så gnede man på røret, og så kunne den rumle. Altså den kunne, ligesom et musikinstrument, men den kunne bare ikke sige noget. Den kunne altså rumle. Og der gik vi børn med sådan en rummelpot, først ud af bagdøren hjemme hos vores forældre, og så kom vi hen og ringede på fordøren. Og så stod vi jo der og havde klædt os ud og malet og så videre, og så rumlede vi jo på den der rummelpot. Og bagefter så gik vi til naboerne, og så sang vi en lille sang om Jomfru, luk døren op, rummelpotten vil ind. Der kommer et skib fra Holland, det har så god en vind. Hallé, hallo, en æblekage eller to, altså en æbleskib eller to. Og nu skal jeg prøve at synge den, altså så godt jeg kan synge den. Og med det tonefald, som vi havde dengang, det lyder jo lidt anderledes. Jomfru, lukke dør op, rummelpot vil ind. Der kommer et skib fra Holland, det har så god en vind. Hallé, hallo, en æblekar eller to. Nå, bare det nu er en, der er forbudt for børn. Igen? Jamen, hvad nu det, Jacob? Tog kan ikke komme længere. Hvad kan det ikke? Det skal jeg love, for det kan køre lige så længe som altid. Jamen, der ligger noget på sporet. Åh, hvem har nu stillet en spand og en sværber på sporet? Jeg spørger Magnus, om han kender noget til Magnus! Magnus! Ja, goddag! Hør, det er dig, der har stillet den spand og sværber der? Ja, for i dag skal det gøres julerent. Alle vinduerne skal pudses. Er det dig, der sørger for det, Magnus? Ja, det hører jeg altså ikke til mine livretninger. Skal vi ikke hjælpe dig? Jo, det ville være mægtig rart, så kunne du, Ulla, hjælpe med at pusse vinduerne. I sikke pænt her kunne blive, hva'? Sikke flot. Ja. Nu skal vi se, nu tager jeg svaberne, men det bliver jo svært at nå. Nå, tager du det nu, Ulla? Ja, jamen, vi skal jo først være færdige juleaften. Hør, hvorfor bruger I egentlig ikke stigen, hva'? Vil det ikke være nemmere? Den tror jeg, jeg henter. Det var en god idé, Jacob. Ja, jeg kommer lige straks godt, med godt. Altså nej. Det er til at få istapper af. Det her vandet er jo iskoldt. Jo, men Ulla, altså, ved du hvad, hvis nu Jacob bare, så kunne han finde på en god idé. Det kunne da også være, at jeg kunne finde på en god idé, Magnus.
Hvorfor ikke? Prøv at. Jo, nu skal du høre, vi kunne for eksempel stille spanden op på lokomotivet, så ville vandet jo blive varmt. Det var den glimrende idé. Det kunne Jacob ikke have gjort bedre. Nej, se hvor det bobler. Hey, hop, kram så med dig. Nå, en, to, her. Altså, det vil jeg ikke se på, det der. Hør, sig mig, er du genstridig? Kom nu med dig. Ja, pas nu på. Og hop. Nej, det er noget vanskeligere, end jeg havde forestillet mig. Der fik jeg en i nakken. Nej, og nu går Stine tilbage til en mærkelig fyr. Kom nu. Yes, hvor er han dog modig, hva'? Men bare han ikke falder ned. Det skal du altså ikke være bange for, Blomster Ola. Han kan jo bare holde fast i Stine, ikke? Nå, skynd dig nu, du skorstens far, Stine. Det gør. Så, jeg er ikke helt modig ved det her, men det siger ikke til nogen. 1, 2, 3. Nå, så er jeg her med Stine. Undskyld, det var lidt. Jeg skulle lige høre, hvor dygtig mikrobørge var blevet til at synge. Ja, så skulle jeg se, om han havde fået sin transistro igen. Hey, hvor var det godt, du fik fat i den. Ja, det er jo skorstensværens stige. Ja, men jeg kan ikke lide, du balancerer heroppe, Jakob. Nej, men det var jo også meget svært. Så, nu skal I se. Nu har det fast på Stine dernede, ikke? Så jeg ikke falder. Sådan. Nå, pas så, på, Ola. Jeg holder stigen, mens du pusser, ikke? Hvis jeg nu sprøjter vand på, så kan I tage af og pusse efter, ikke? Hvor er de dog snavset? Jamen, det er også fordi, det er ham, mekaniker Axel Larsen. Altså, skulle de jo netop være rene, ikke? Jo, det er nok fordi, der kører tog forbi hver dag, og det sviner jo noget så frygteligt. Nogle tog der, de griser jo godt. Mere sæbe på, Magnus. Jamen, det er også meget nu. Har nok til at vaske hele Novemberstræet. Nej, nu fik jeg sæbevand i øjet. Pas dog på den sulfo, Magnus, og se lokomotivet, det er helt pjasket til. Det nytter ikke noget. Alt skal være rent til juleaften. Renlighed er en god ting, hvis jeg må sige det rent ud, hva'? Hør, hallo, kan du ikke holde stien lidt? Så skal jeg passe på sæbevandet. Nej, hvor har I to altså pjasket. Se nu der. Det griser fri. Tagrenden er jo næsten fyldt med vand. Man kunne lige frem kalde den sejlrenden. Jeg ved hvad, så kunne I måske sejle hjem i dag, hva'? Sig mig, er jeg snart tilfreds med vinduerne og taget? Ja, det ser nu helt pænt ud, Ula. Nå, så må vi også have stien væk. Ja, vi skal jo se at komme videre. Jeg vil i hvert fald ikke mere nu. Det er hvad, jeg er ikke sikker på, at jeg er tilfreds endnu, før jeg var inde og se, om man kan se ud af vinduet. Nej, det må man jo først se, ikke? Nå, kom nu her med dig. Nej, hører jeg, du nu ikke genstridig? Skynd dig lidt. Ind med dig. Du er da mærkelig. Up, ja, nu godt. Nå, se at komme afsted. Det har været dejligt. Jeg vil i hvert fald ikke mere i dag. Jeg er også blevet pjaskvåd af alt det. Jacob, nu skal det også gøre godt at komme hjem på et dejligt varmt lejevejr. Hvor er der ret, min åkande. Hør, Magnus, skal du fløjte? Ja, det er nemt nok. Her den. Der er vand i sprøjten. Nej, det gør jeg ikke. Er du vist med det? Men man kan nu godt blive våd, selvom det ikke regner. Jeg har det! I har vasket op! Ja, ja, vi har vasket oppe på taget. Sig mig, er kolumbiner pjavret hjemme? Javel, hvorfor det? Jo, vi mangler en ønskeseddel fra dem. Ja, det er jo snart på høje tid. Der er kun 3 dage tilbage. Ja, men krudtslam mellem ørerne, så mangler vi jo stadig 3 vogne. Og det skal du ikke tage dig af, krudtkald. Den klarer Ula og jeg. Ja, hvis du så, KK, vil sørge for, at vi får de ønskesedler, vi mangler, ikke? Skal jeg se, om det regner? Nå, det behøver du ikke. Vi kører hver dag, uanset vejret. Kom, lille Ula. Ja, kom. Nu er det på høje tid, vi kommer afsted. Kolumbiner og pjavret! Ja. Kolumbiner og pjavret! Ja, hvad er der dog? Det er ønskesedler! Åh, jeg ved.
Farvel. Op med døren. I med døren. Hey, Jakob, det er som at køre i flydende sæt. Ah, ja, det er også Magnus med al hans sult på vanvittig juleopvaskens tagpjask. Der er 3 dage endnu. Klap for i dag. Ja, vi kommer igen i morgen. Ja, det gør vi. Med en ny vogn. Ja, farvel.